Hej og velkommen tilbage til min kanal. Jeg har i dag en video, hvor jeg vil vise de produkter, som jeg har brugt op, og nogle gamle produkter, som jeg simpelthen bare smider ud nu. Og det de her videoer, det går ud på, det er simpelthen, at jeg har en pose her, fyldt med skrammel, som jeg har tænkt mig at smide ud. Og så tager jeg igennem, om jeg kunne lide det, hvad jeg tænkte om det, og hvad jeg brugte det til, og om jeg kunne finde på at købe det igen. Jeg har blandet både dem, jeg smider ud, som ikke er brugte, og dem, jeg har brugt helt op. Så jeg har ikke tænkt mig at gå igennem det i nogen specifik rækkefølge. Jeg rækker bare ned i posen og tager op og snakker om det. Så nu går jeg simpelthen bare i gang. Det første, det er nogle Huggies baby wipes, og det er fordi, det er simpelthen de her baby wipes, som jeg bruger til at fjerne swatches på mine arme med, eller hænder. Det er noget, jeg nogle gange bruger til lige at gøre en pensel ren i, hvis det skal gå ret fart hurtigt. Og jeg synes, at de er super gode. Jeg har brugt nogle fra Neutral før i tiden, men jeg synes, dem her, de er blødere, og jeg synes, de er mere fugtede, så jeg skal ikke gnubbe og skrubbe for at få den effekt, jeg gerne vil have. Så det er Huggies Baby Wipes. Det er min trofaste kompagnon, når jeg sidder henne og lægger makeup. Så det er i hvert fald nogen, jeg kommer til at købe igen, og jeg har allerede to pakker liggende henne i mine skuffer. To ting, jeg smider ud, det er begge to sådan nogle deo sprays, og den ene, det er en, der er meget beskidt, kan jeg se. Nu tror jeg, den lige hurtigt af. Det her, det er Gosh Nothing More. Det er sådan en deo spray, og det er ikke fordi, at jeg ikke sådan kan lide den. Eller, altså okay, det er løgn. Jeg kan ikke lide den. Jeg synes, den stinker. Og jeg har også parfumen til, og jeg synes, at den lugter af sprit. Jeg beholder parfumen lidt endnu, for lige at se, om det kan være, at jeg får den brugt. Men den her, den ved jeg bare, den får jeg ikke brugt. Og sådan nogle her, det får mig oftest til at lugte mere de her deo sprays. Og det er ikke lige noget, som jeg gider at have. Det er ikke en effekt, jeg ønsker af en deo spray. Så den her, den kommer ud, fordi jeg ved, den fungerer ikke for mig. Det kan også være, at jeg giver den til en, som jeg ved, kan få brugt den. Det kan selvfølgelig også være. Men det her, det er i hvert fald ikke en, jeg kommer til at købe igen. Den anden, det er den her fra Rexona, og jeg synes, den her, den er forfærdelig. Altså, den giver for det første et... Okay, jeg ved, det kan I nok ikke se på min hånd. Men den efterlader et hvidt skær. Den stinker af omklædningsrum, og så den, ligesom den anden, den får mig altså til at stinke endnu mere, end det gør at bruge en parfumefri deo. Jeg ved ikke, hvad der sker med det her, men når det her bliver blandet med mit sved, så kommer jeg altså virkelig til at lugte af sur håndklæde, og sure tær og gamle sokker. Det er så ulækkert. De her deo sprays, de kommer ud på røv og albuer, og jeg kommer ikke til at købe sådan nogle her igen. Så har jeg en sæbe, og det er denne her jeg ved ikke, hvordan man lægger trykket. Den er købt i Aldi. Det her, det er sådan en sæbe til din krop, som man bruger i badet. Det er sådan en af dem, som ikke skummer. Det er sådan en mælkeagtig kropsrens. Og det er nogen, som jeg foretrækker, fordi de tør ikke min hud ud særlig meget kontra at bruge en almindelig sæbe. Så den har jeg brugt op, og det er også en, jeg godt kunne finde på at købe igen. Den duftede dejligt. Det her, det var den med kokos og kakaosmør. Og jeg synes, den duftede super skønt. En mere af samme dur, det er endnu en af dem fra Fag, og det her, det var den med honning og vanilje og noget yoghurt-agtigt noget. Den duftede super dejligt. Jeg synes, den duftede skønt. Og det er nøjagtigt det samme med den her, som det var med den anden. Det er også sådan en mælkekropsrens, som ikke tør huden ud på samme måde, som det gør at bruge sådan en skummende kropsrens. Så det er i hvert fald nogen, som jeg er blevet fan af at bruge. Især her om vinteren, hvor jeg bare får knas, tørre ben og arm. Så har jeg har et sæt, men jeg ved ikke, om jeg er kommet til at smide min balsam ud, men endnu en af de her Desert Essence Coconut Shampoo and Conditioner. Altså, jeg har også balsam, jeg ved ikke, hvor den er henne. Men jeg har brugt endnu et sæt op, og det er... Jeg gider ikke bruge for lang tid på dem, fordi det er min foretrukne shampoo og balsam. Så det er begge dele er sulfat- og silikonefrit, der er ikke parfume i, umiddelbart. Jeg er i hvert fald ikke allergisk overfor den. Det er der nogle shampooer, som giver mig udslæt om i nakken. Og det får jeg ikke af dem her. De koster heller ikke de hvide øjnene. Jeg kan få et sæt for 100 kroner, og det er inklusiv fragt. Jeg køber mine på iHerb, og jeg skal nok linke til det nede i beskrivelsesboksen. En ting mere, som jeg har brugt op, det er en Rønsbøl rensemælk. Og der kan se her, der er absolut ikke mere i. Det er den her, der afgør, om der er mere i, og det er der altså ikke. Jeg kan ikke få mere ud af den. Kan jeg det? Det tror jeg ikke. Ej, jeg kan ikke engang trykke pumpen ned. Så der er ikke mere at komme efter. Det her, det er min
ultimative foretrukne rensemælk. Den giver mig ikke urenheder, den får min hud ren, den tør ikke min hud ud, jeg får ikke allergiske reaktioner af den. Den er uparfumeret, så jeg får heller ikke sådan nogle små irritationsknopper. Den er alt i alt super, super skøn, og jeg elsker den, og jeg har to mere stående, så det er helt klart et produkt, som jeg kommer til at bruge igen og igen. To ting, som jeg kommer til at smide ud, det er de her to. Det er en Sanix Dermoprotector Minerals Deo, og så er der en Sanix Zero 24 Hour Deo. Begge to er den her uden parfume, og den her den er uden alkohol og alt muligt andet. Jeg ved det ikke, men jeg kunne ikke lide den. De holdt ikke noget som helst sved tilbage. Selv hvis jeg svedte, så holdt det heller ikke stanken af sved tilbage. Det var bare unødvendigt deo-creme. Altså, det gjorde absolut intet for mig, og jeg synes, de lugter virkelig af sæbe og babypuder. De her, dem kommer jeg ikke til at købe igen. Jeg har fundet en deo, jeg foretrækker langt frem for dem her to. Så dem har jeg ikke brugt op, og jeg kommer ikke til at købe dem igen. De ryger bare ud, fordi jeg ved, jeg ikke får dem brugt op. Til gengæld en deo, som jeg har brugt op, og som er den tidligere nævnte deo, som jeg er blevet rigtig, rigtig glad for, det er den her neutral deo. Og det er deres Cream Deo Antiperspirant. Og det er sådan en paddehats lignende en, hvor at du bare skruer for neden, og så kommer der produkt ud af sådan en lille bitte hul heroppe i toppen. Umiddelbart er det jævnt hygiejnisk for mig, fordi du ikke ruller den samme armhul tilbage ned i deoen, som du gør med dem her. Så den her deo, den er jeg faktisk blevet rigtig, rigtig glad for. Den er fuldstændig duftneutral. Den holder super godt på mit sved, og den holder også stanken af sved tilbage. Det vil sige, at jeg kommer ikke til at stinke sur røv i løbet af dagen, og det gør jo også det hele lidt nemmere at have en parfume på, uden at det kommer til at blandes og virke som en eller anden mærkelig blanding af, jeg prøver for hårdt på at dufte godt. Så den her, den har jeg allerede fået købt en mere af, og det er umiddelbart indtil videre i mit 20 år lange liv min yndlingsdeodorant. Så har jeg to tørshampooer. Den ene, det er den her L'Oreal Studio Express Refresh Invisible Dry Shampoo. Det her, det er lort. For det første så er den ikke usynlig. Jeg havde så meget hvidt pulver i hovedbunden, da jeg var færdig. Det var fuldstændig åndssvagt. Lige meget hvor lidt jeg brugte, så var der altså stadigvæk et godt skær i mit hår, efter jeg brugte det. Og det er bare total turn off. Jeg gider ikke at have, at mit hår det skal se gråt ud. Jeg ved ikke, om jeg er den eneste, der har det sådan, men det gider altså ikke. Derudover så var jeg helt vildt allergisk over for den. Det var virkelig ærgerligt. Det begyndte at klø exceptionelt meget. Ikke kun om i nakken, hvor jeg er rigtig sart, men over hele min hovedbund. Det kløede så forfærdeligt meget, og jeg har så meget tilbage i den her. Det er virkelig bare spild af penge, men jeg smider den ud, og jeg gider ikke at give den til andre folk, fordi jeg er allergisk over for den. Og hvis jeg er allergisk over for den, så er jeg bare bange for, at det kan fremkalde allergi ved andre folk. Så den her, den ryger ud. Det er ikke noget, jeg anbefaler. Den lugter, den giver mig allergi. Eller allergiske reaktioner, og så giver den det der virkelig grimme grå skær. En tørshampoo mere, det er sådan en mini, itty bitty tiny Batiste dry shampoo, og det var den, der hed Sassy and Striking Mumba. Og den har slangeskinsprint. Den er fuldstændig dum. Der er ikke mere tilbage, altså. There's nothing. Nej. Hvidt skær igen. Jeg bøvler så meget med alle de tørshampoo, jeg køber. Det er bare sådan noget med hvidt skær i. Jeg ved ikke hvorfor. Det er virkelig dårlig, dårlig stil. Men den kan jo hvidt skær. Jeg var ikke allergisk over for den godt nok. Den duftede også rigtig fint, men igen, det hvide skær, det fjerner bare alle de positive sider, fordi at jeg gider altså bare ikke se ud som en med gråt hår. Det gider jeg virkelig bare ikke. Så har jeg en pakke med Allure Pro Lashes, og det er ikke særlig, det er ikke særlig lang tid siden, at jeg købte de her øjenvipper. Men jeg har både brugt dem på mig selv og på andre, så de er rimelig hurtigt forsvundet. Jeg har også fået købt nogle flere individuelle øjenvipper, men det her, det var nogle gode øjenvipper, synes jeg. Det var uden en lille bitte knude nede på enden, så det var rigtig nemt at poppe dem på mine egne øjenvipper, eller andre også for den sags skyld, uden at der var den her sorte klump, som distraherede fra looket. Så de var gode. Jeg kunne også godt anbefale dem, især fordi den her pakke her, den havde korte, medium og lange øjenvipper, så man kunne sådan ligesom mixe og matche og få det look, man gerne ville have. Hvilket jeg synes er positivt ved sådan en pakke her. Men fordi de er så dyre, så ved jeg, altså, kommer jeg nok ikke til at købe dem igen. Jeg har fundet nogle fra Red Cherry Lashes, som er billigere og som kan give mig det samme. Så har jeg fem mascara at snakke om. Det ene, det er den her L'Oreal Telescopic Explosion. Det er den mascara, som har sådan en lille bitte bold ude på enden. Jeg kunne faktisk rigtig godt lide den her. Det eneste minus, det var bare, at der sad super meget mascara lige hernede. Altså lige ved bunden af kuglen, der var der så meget mascara, det var fuldstændig håbløst at bruge den. Så det vil sige, at jeg skulle tørre den af, inden jeg skulle bruge den, og så fik jeg bare spildt så meget produkt, i stedet for at kunne få det brugt. Hvilket er super ærgerligt, fordi den forlængede mine vipper super, super flot. Den separerede rigtig godt. Det der koncept med den lille kugle der, jeg er helt vild med det, men
det der med, at der sidder så meget mascara lige der, inden kuglen den starter, det ødelægger bare det hele. Så får du bare sådan en kæmpe klat lige på dine øjenvipper, det kan du ikke bruge til noget. En anden mascara, det er Rimmel London Scandal Eyes, det er den her i den orange tube med den her børste, der er så stor, du kunne rense toilettet med den. Og jeg kan godt lide den her mascara, jeg synes den er god, den har holdt i mig, eller for mig i evigheder, og den er så lang tid om at tørre ud, der er super meget produkt i den. Jeg kan rigtig, rigtig godt lide den her mascara, jeg bruger den bare ikke særlig tit, hvilket er super ærgerligt, men det er fordi, at det kræver lige lidt arbejde at få bygget produktet ordentligt op på øjenvipperne. Men jeg kan godt lide den her mascara, og det er en, jeg godt kunne finde på at købe igen. Så har jeg en mascara fra Maybelline, og det er deres Big Eyes mascara. Jeg har også et førstehåndsindtryk på den her mascara, som jeg lavede for lang tid siden. Men det er simpelthen den, hvor du har en til de øverste vipper, og på den anden side, der har du en itty bitty tiny børste til de nederste vipper. Og jeg kunne godt lide den her, men jeg kunne altså kun lide den herinde. Den herinde var fænomenal god til at både få rammet de øverste vipper ind som basemascara, og til at lægge mascara på de nederste vipper for at få dem rigtig flotte og separerede uden klumper. Men den her op, jeg gider altså ikke have 50% af en mascara, som bare er... Det krævede så lang tid at bygge den op, den dryssede af mig i løbet af dagen. Det er ikke en mascara, som jeg gider at bruge mine penge på en gang til. Men hvis Maybelline de gider, så må de da gerne lave den her bottom lash mascara for, som en enhed for sig selv. Så vil jeg købe den, så vil jeg være all over that thing, virkelig. Men den her, det gør, at jeg gider ikke at bruge penge på den igen. Så har jeg to mascara fra Gosh. Det her, det er deres Wonder Volume, og det er sådan en syntetisk børstehår. Den har syntetisk børstehoved, vil jeg sige. Den separerer vipperne rigtig, rigtig flot, og den giver rigtig meget, hvad hedder det, volumen og længde også. Jeg er rigtig, rigtig glad for den her mascara. Den tørrede bare ud rimelig hurtigt på mig, hvilket jeg synes er lidt ærgerligt, men... Sådan det var en god mascara, og jeg kunne helt klart godt finde på at købe den her igen, især når Gosh de har de der køb 3, betal for 2 eller sådan noget. Så det her det er en super god mascara, som jeg varmt kan anbefale. Jeg er tosset med den her. Og den anden, det er deres Serious Volume Mascara. Det er også sådan en kunstgummi børste ting. Og den har sådan en aflang form, og så har den bare de her virkelig spiky peaky stikken ud fra sig. Den her, den tørrede ud på mig, selvom det var sådan en mascara, som næsten aldrig tørrede på vipperne. Det var derfor, jeg brugte de her to sammen rigtig tit. Men den her, den er noget, som er tørret ud på mig, hvilket jeg synes er lidt spøjst, at betragtning af, at den aldrig rigtig tørret på vipperne. Men det her, det er to, som jeg virkelig godt kunne finde på at købe igen, især for at bruge dem sammen, fordi de er rigtig, rigtig gode. De separerer begge to flot og giver længde og volumen. Og sammen, der er det virkelig bare en super, super god kombination. Så dem her, dem er jeg tosset med. Så er der en del make-up-produkter her for resten, og den ene ting, som jeg smider ud, ikke fordi den er tør, ikke fordi at den er blevet for gammel, men det er den her Liquid Eyeliner Pen fra H&M. Det er sådan en tusch eyeliner, den har egentlig fin nok pigmentering, men jeg bruger den aldrig. Jeg synes, den holder ikke særlig godt på mig, og jeg får den ikke brugt. Det kræver lige et par lag at få bygget pigmenteringen op til at blive sådan kulsort. Og det gider jeg simpelthen ikke at sidde og vente på. Jeg får den ikke brugt. Den er god til nybegyndere. Det vil sige, at den er rigtig, rigtig god for jer, som stadigvæk øver jer i at lægge makeup, fordi at den har den her standard tush-følelse til sig, så det er lidt nemmere at styre. Men jeg får den ikke brugt. Altså, jeg gider ikke bruge den, så jeg smider den simpelthen ud. Den anden ting, jeg smider ud, det er denne her fra Gosh, og det er deres Click & Conceal, og det er sådan en grøn en. Altså, nummer 04 Anti-Redness. Nu skal jeg lige hurtigt. Og det er ene og alene, fordi at, kom nu, her, det er sådan en grøn concealer, og det er sådan noget, der skal modvirke rødme, og det synes jeg overhovedet ikke, den gjorde på mig, altså lige meget om jeg brugte den på mine urenheder, eller på røde plamager, jeg synes ikke, den neutraliserede en skid. Jeg ved ikke, om det er fordi, det grønne pigment, det skal være mere intens, men jeg synes ikke, det gjorde noget for mig, og derudover, det betyder også, at jeg heller ikke får den brugt. Og jeg kunne godt have givet det videre til en anden, men det gør jeg ikke, fordi den har den her børsteapplikator. Og sådan en børsteapplikator, det er sådan en bakterie, hvad hedder sådan noget, bakterierede. Altså, de elsker at bo nede i sådan noget her. Især fordi du kommer det direkte på en bums, så lægger du låg på, og så kan det bare ligge og gære inde i den, og det gider jeg simpelthen ikke. Så den kommer ud, det er ikke noget, jeg får brugt. Jeg kan ikke lide den, den gør absolut intet for mig, og jeg vil ikke anbefale den, hvis du har rødme. Det kan godt være, at den virker for nogen, men den virker altså ikke for mig. En anden ting, som jeg også smider ud nu, det er denne her concealer fra Elf. Det er deres... jeg kan ikke huske, hvad den hedder. Og det er simpelthen fordi, at den både er begyndt at skille nede i selve denne her dimsen, men jeg kunne heller ikke få brugt det sidste, fordi jeg kunne ikke komme ned til det sidste i bunden. Så det er åndssvagt at lave en svampefodsapplikator, som ikke kan nå ned i bunden. Det er fuldstændig latterligt. Det er en concealer med meget, meget let dækkeevne. Det er lidt spøjst, de vælger at kalde det for en concealer, men...
til at udjævne hovedtonen, der gør den det egentlig okay. Det er ikke fordi, det er noget særligt, men konsistensen, det gør, at den lægger sig fint på huden. Den udjævner lige det værste, og det er sådan noget, jeg godt kunne finde på at bruge på sommerdage, når jeg bare vil have noget let til lige at udjævne hovedtonen rundt omkring næsen og sådan lidt. Men indtil videre, der er det ikke noget, jeg gider at købe igen. Det gider jeg ikke. En anden, eller en tredje concealer, som jeg også kommer til at smide ud, det er sådan en her. Og den her, den er fra Gina Tricot. Jeg ved ikke, om I kan se det, men der er tre forskellige farver i. Der er en gul, en ferskenfarvet og en hudfarvet. Og det var pot elendigt, det her. Der var ikke særlig meget pigmentering i. Hvis jeg brugte det under øjnene, så satte det sig i mine fine linjer helt vildt meget. Det her, det er alt i alt bare noget gøjl, som er til at smide ud. Jeg synes ikke, den her, den er god. Den dækker ikke særlig godt på mig. Den holder ikke på mig. Den sætter sig i kager, det er bare... Og så oven i det, så er den også alt for mørk. Altså, den hudfarvede del af det, der er alt for mørk til mig. Så det kan jeg ikke bruge til noget. En ting mere, som jeg kommer til at smide ud, det er denne her. Og det er en Gosh Foundation Primer. Det er deres anti-wrinkle... Foundation Primer. For deres Velvet Touch-linje. Og normalt så er jeg kæmpe stor fan af Gosh Velvet Touch-linjen. Men denne her, den gjorde, at min foundation holdt i kortere tid. Det var lidt sjovt. Men det gjorde den altså. Den er super, super silikoneagtig mellem fingrene. Jeg har en anden primer, der også er meget silikonebaseret, men den her, den føles ulækkert og fedtet silikoneagtig. Det er ikke noget, jeg er fan af. Oven i det, som nævnt lige før, så fik det ikke min foundation til at holde længere tid. Tværtimod, den holdt i kortere tid. Den gjorde min hud fedtet, og jeg har på fornemmelsen, at den også skærmer urenheder. Og det er meget, meget, meget lang tid siden, jeg sidst har fået brugt den her, så jeg kommer ikke til at bruge den op på nogen som helst måde. Men fordi den kommer i en pumpe, så kunne det godt være, at jeg kunne give den videre til en, jeg tænker, at jeg med tør hud især vil få nytte af denne her, fordi den er så våd, eller så fedtet i det. Så jeg tænker, at min underbo, hun får lov til at få den, fordi hun bøvler lidt med tør hud. Men det er ikke noget, som jeg som en person med fedtet hud kommer til at købe igen nogensinde. Et makeup-produkt mere, som jeg også smider ud, det er denne her gel eyeliner fra Elf. Det er den i den firkantede indpakning. Det her, det er noget gøjl. Altså, det er bare sådan noget, det er sådan noget nybegynder makeup. Den er ikke særlig pigmenteret, den er heller ikke særlig cremet, den er ikke super sort, og den holder ikke særlig godt på mig. Jeg er meget større fan af L'Oreal's Gel Intense Eyeliner. Det her, det er noget, som jeg kun vil anbefale, hvis man øver sig og ikke gider bruge penge på en gel eyeliner. Men det er ikke noget, som jeg nogensinde kommer til at købe igen. Og den tørrede også ud på mig. Jeg synes, ærligt talt, det her, det er noget bras. En ting mere, som jeg smider ud, det er denne her Real Techniques Makeup Sponge. Jeg har sandsynligvis ikke passet ordentligt på min. Det kan vi nok hurtigt blive enige om. Men det var ikke noget, som jeg gad at bruge tid på at bruge. Altså, det giver et super, super flot finish. Ingen tvivl om det. Men jeg er altså ikke typen, der gider at gå ud og væde en svamp hver morgen, bare for lige at bruge den. Derudover så tager det længere tid for mig at tone min foundation ud, når jeg bruger sådan en her. Og det gider jeg simpelthen ikke at vente på. Foundation, det skal være noget ved mig, som jeg bare lige hurtigt kan. Og så er jeg færdig med det, men det tog lang tid med den her. Og det er ikke noget, jeg gider at købe igen, fordi jeg ved, at make-up-svampe er ikke lige noget for mig. De sidste tre ting er produkter, som jeg faktisk har brugt op. Og den ene, det er en Elf Essential Eyelid Primer. Jeg tror, det her det er nummer 3 af dem, jeg har gået igennem. Den her, den er næsten tom, men den er tørret ud. Så det betyder jo så, at jeg ikke rigtig lige gider at bruge den mere. Jeg har en ny en i gang, og det her, det er so far min absolut yndlings øjenskygge primer, som jeg bruger enten under en base eller bare alene. Varm anbefaling både til nybegynder og til erfarne. Jeg har fedtet øjenlås, og den holder stadigvæk på mine øjenskygger, i hvert fald langt hen ad vejene. Så det her, det er en, som jeg elsker, og den koster 20 kroner, så det er i hvert fald noget, jeg vender tilbage til gang på gang på gang igen. Ting nummer 2, som jeg også har brugt op lige her til sidst, det er min Rønsbøl Rescue Cream. Det her, det er min baby. Jeg elsker den. Det er min superhelte. Det her, det er det, der redder mine røde plamager, når jeg får allergiske reaktioner. Har jeg tørre flager, har jeg små røde knopper, har jeg et eller andet, der er irriteret i mit ansigt, så bruger jeg den her, og så går det altså væk igen med det samme. Det er rimelig imponerende. Hvordan det kan lade sig gøre, det ved jeg ikke. Og jeg kan ikke få det sidste ud af den. Det er super ærgerligt. Jeg har en i gang, jeg har to backups oveni også, så det her det er en creme, som jeg elsker, stoler på og ved virker og synes er fantastisk. Den gør sig godt både under make-up og lige inden man går i seng. Den er ikke for fedtet, den er ikke for tør, den giver nok fugt, og den trænger ind i huden uden at efterlade en klam film på toppen. Det her, det er et vidunder. Og den allersidste ting for denne her video, det er L'Oreal's Skin Perfection Serum. Jeg har snakket om det her absurd mange gange efterhånden, men det er stadigvæk mit ultimative yndlingsserum. Det er sådan et serum, der skulle være pigmentkorrigerende, og jeg føler også, at jeg ser en forskel.
Den tager både det værste af mine fregner på en eller anden sjov måde, men den tager også rigtig meget af det arvæv, der danner sig, når jeg har prikket en bums. Og den tager det værste af det arvæv. Den lægger en rigtig, rigtig skøn, dejlig, glat base til makeup også. Den efterlader ikke sådan en silikonefilm på huden, som nogen serum godt kan gøre. Derudover så har den sådan et perlemorsagtigt... Ja, okay, den er tom, jeg kan ikke få mere ud af den. Men den har sådan et perlemorsagtigt skær. Den har den her pink, guldagtige perlemors fluorescence til sig, som er virkelig, virkelig fin på huden. Den giver det her lysreflekterende skær til huden, så det gør, at du ser dem rigtig glødende ud på en sund måde, uden at være fedtet. Det her, det er en varm anbefaling. De har det konstant på tilbud alle steder lige nu, har jeg lagt mærke til en 80 eller 90 kroner. Så hvis du leder efter godt serum, så kig den her vej. Det er absolut fantastisk. Det var alt for den her video. Jeg håber, I kunne lide at se og høre mig snakke om de produkter, som jeg godt kan lide, som jeg ikke kan lide og som jeg har brugt op. Så hvis I kunne lide min video, så husk at give mig en tommel op. Har I spørgsmål til noget af det, som jeg snakker om i den her video, så spørg nede i... Så spørg nede i kommentarerne, så vender jeg tilbage til jer. Indtil vi ses igen, så må I alle sammen huske at passe rigtig, rigtig godt på jer selv. Hej hej!